Awesome! No. At the polls. Molly, den synes bare, det er fedt det her. Bingo bango, så. Sauceren har ført. Kan man godt... Ja. Bare giv gas. Så. Ja, det er så dejligt. Nej, fyr! Satan, Peter, hvem er din til sidst? vi er ikke færdige nu. Værsgo, Søren. Vi venter lidt her. Lykke med fødselsdagen. Vi skal lige have fuglen ordentligt tøjet. Nej, vi skal lige gå et stykke. Det her bare lige. Det er lige bare en gang rundt om livet også, Hans. Nej, det er fint. Så. Nu får jeg den holder. Og se, Fælles. Har I givet ham noget cola, eller hvad? Ja, han har fået det hele. Der er lidt af hver. Tag det lidt med ro, ikke det hele. Vent lige. Du tager ikke det hele af gang, vel? Det er god. Vi har sikkerhedsbriller i bilen, der. Ned i bukser med den. Ned i bukser. Det er god. Det er det hele, mand! Slip ham fri og rulle ham i. Prøv at her. Jeg skal også gå ned i bukser. Jo. Jeg kan godt samle med op dernede fra. Det bliver for de øje. Han ligger væk. Det kan skyldes væk. Her var jeg glad for, at jeg fyldte 25. Det kan mig fri. Er det dejligt sådan? Bare stå nede. Jeg hygger. Har gjort hovedet Elly. Hvordan føles skal jeg fylde 25 nu? Det er dumt. Skal han op og have en bag? Kæft, det sviger, det lort. Skal du stå og ryste, så det er sådan en våd hund? Ja, det kan jeg godt lide over boller. Ja, vi regner med, at du giver 0 bagefter. Det sviger du. Det sviger det så.